Halløjsa YouTube! Så skal du begynde at slå. Goddag. Goddag. Mit navn er Mikkel. Gå væk. Gå! Du skal være foran kameraet. Nej. Okay, oh my god. Stefan. Jeg har trykket F5. Nå, det var det, du mente med ørken. Nå. Det her er en lille server-ting, vi skal i gang med. Og vi er så godt i gang. Spawn det lige her. Er det ikke sådan cirka? Jo, lige der. Ja, og så vi er så godt i gang inde på vores server. Det er survival. Og sådan. Kæft, der er en stor ørken derude. Så skal have nogle kaktus. Hvordan fuck kommer man ned herfra? Og hvis der er nogen, der gerne vil ind på serveren, så er login Hamishi og IP'en in description. Jamen. Nå. Faktisk navn nede i chatten. Ja. Og admin, kom lige hernede til mig. Og det er mig og ham her, der er admins. Men han er overadmin. Det er ham, der owner serveren. Og det her, det er så hans hus. Og den eneste, hvad er nu? Netop. Ja, netop-portal, der er i hele den. Hele den her server her. Stefan, lad være at skubbe! Og så har vi en kiste her. Det er min. Og det er hans, det kan jeg ikke gå i. Kan jeg den her? Det er også en af de plugins, jeg har hentet til server. Ja, og det er en bucket server. Og så er der en kineser-seng. Ja. Kineser-seng. Og så er hans farm. Han høster ikke. Den ene af dem. Ja, og så er der en ting her igen. Så, enormt. Som jeg ikke åbner. Og så er der en ting her. En af hans farm også. Det går vi har været lidt i den. Hey! Nu rører jeg ned i vandet. Tak, Stefan. Nå. Nu holder du kraften op. Tak. Og så går vi op til det flotte hus deroppe. Det er klart. Hold kæft, Stefan. Det er helt klart mit, der er flot. Hey, du glemte at vise min farm nummer 3. Ja. Det var så var farm nummer 1, det var den første farm i byen. Og meget ringe farm, må jeg sige. Hej. Men det Går vi op ad den smukke trappe, som jeg har bygget. Kæft, Stefan. Og Stefan, hvems kanal rører den her ind på? Jeg ved det. Så går vi... til min flotte vandseng. Og alle mine ting. Luft dog. Alle snitterne. Alle... Stefan. Det er ganske godt. Du er sådan der. Gå væk, Stefan. Lad være at skubbe mig. Man, så se hvordan den der plugin virker. Ja, du sætter simpelthen bare skiltet her på kisten. Eller på døren. Der stille, nu kan vi ikke komme ud. Og det var faktisk sådan set det hele.
Og så har vi en pro killer, der er ved at bygge et mega ringhus derovre. Hvad sker der? Stefan? Ja, det ved jeg. Oh my god. Jeg røg Ja. ud. Hvad skete der? Jeg ved det ikke. Nej, det var mig, der mistede nettet. Det er tilbage igen. Så går vi herover. Det er mig, der er ved at bygge en farm nummer 2 her. Det er stadig mig. Nej. Efter aber ikke nogen. Det her, det bliver en kaktusfarm. Det her bliver en kaktusfarm. Hvad er gang i? Gå væk! Ja. Gå væk. Yeah. The farm is ugly. Oh yeah. Så jeg tænkte mig, at jeg skulle bygge et eller andet hernede. Men jeg tænker, jeg skal bygge til et vandfald. Nej, det har jeg ikke. Nå, men det var det ikke alt? Eller vil du sige noget? Ved du hvad? Har ikke noget at sige. Stefan! Har du ikke noget at sige? Nå, så tager vi da... Jeg har en ting at sige. Scrapers på et andet den. Min kage er væk, når jeg der spiser. Stefan, der skal hoppes. Woohoo! I believe I can fly. Det var bare, da du fejler fuldstændig og rammer kanten. Stefan sådan hit the ground too hard. Og jeg så ikke måske flytte af med en kill command på dig. Nej. Jeg har så mange ting på mig. Har jeg også. Stefan, så vent i det mindste bare 10 sekunder. 1, Ja, når jeg er kommet op i min hus, så vent 10 sekunder. 3, 4, Når jeg er kommet op i mit hus, jeg er ikke inde endnu. 7, 8, 9 og 10. Nu dør du. Nej, jeg er ikke færdig. Nu dør du. Er du klar? Nej, 1, 2, 1. I'm dead. Er du? Nej. Ses YouTube. Goodbye. Og det er perfekt billede. Så ser man lige dig over i hjørnet til sidst. Hej.